Majse, det var dig, der var med til at skrive ind til Ultram, og I gerne ville være med i den her udsendelse. Prøv at fortælle mig, hvorfor du gjorde det. Jeg gjorde det blandt andet, fordi jeg havde set, at de havde lavet den her konkurrence på Instagram. Og at jeg synes, at det skulle ske noget nyt her i klassen. Og vi gerne vil komme ud, hvad der sker her på Torstedskolen, eller Østerhåbskolen, som den nu hedder. Og hvad er det for en historie, I gerne vil fortælle? Vi vil gerne fortælle om den historie om vores navneskifte, fordi vi blev slået sammen med Hattingskolen. Også her på Torstedskolen, så nu hedder vi Østerhåbskolen. Og hvad tænker I om det? Det er lidt underligt. I starten var det meget underligt, men jeg har begyndt at vende mig til det nu. Og hvorfor er det vigtigt at fortælle lige den historie, synes du? Fordi at der er så mange skoler, som bliver slået sammen. For eksempel en masse små skoler, der bliver slået sammen til en stor skole. Der er mange, der går igennem det her, og så skal de bare vide, hvordan det er. Og der er også andre ude i Danmark, der også har det sådan. Mm. Og nu skal I så lave tv en hel dag, og I kommer på fjernsyn, og der er børn fra hele Danmark, der kommer til at sidde og kigge på jer. Hvad tænker du om det? Det bliver sjovt. Og jeg glæder mig faktisk rigtig meget. Hvorfor? Jeg har aldrig prøvet at være på tv før, og det er sådan lidt underligt og surrealistisk, men jeg tror, det bliver virkelig sjovt, når alle på klassen er med. Og det er så børnenes kanal Ultra, der er kommet for at lave noget sammen med jer. Mm. Følger I det til daglig også? Altså ja, vi ser det i frikvartererne, og så følger jeg dem også på de sociale medier, f.eks. Instagram og Snapchat. Så der ser jeg også til dem. Og det er sådan nyheder, I skal lave også. Mm. Følger I meget med i nyhederne sådan generelt? Ja, vi ser det jo sådan hver eneste dag til frikvartererne. Så. Ja. Hvad er en god nyhed, når man er barn? Det er for det første, hvor de fortæller det på den måde, at man kan forstå det. Så det er sådan, hvor man overhovedet ikke kan forstå en dyt. Og også noget, som er irrelevant for børn, og ikke sådan med en masse krig og politik. Og alt for meget politik, det er jo ikke noget børn, de behøver at vide. Det skal være noget sjovt og noget, som børn faktisk synes er spændende. Og det er ultra gode til, eller hvad? Ja. Okay. Hvad glæder I allermest til i dag? Jeg tror, at når vi skal til at filme og interviews og sådan noget. Er I nervøse? Ja, jeg er en lille smule nervøs. Det bliver også spændende. Kan I have en rigtig god dag, og tak for at du gør at snakke med mig. Tak.